Nogen synes, at en koranafbrænding minder dem om nazisternes bogafbrændinger. Nazisternes bogafbrændinger minder mig om nazirigets censur. Mette Frederiksen siger, at hun ikke bryder sig om, at man brænder bøger. Jeg bryder mig ikke om, at man indfører censur. Ja, sådan er vi forskellige. Tak for at give mig ordet i dag. Mit navn er Firoze Basrafkan, og jeg er her for at advare mod lovforslag L 65. For 20 år siden begyndte jeg som ung studerende på Det Jyske Kunstakademi i Aarhus. Jeg husker tydeligt min første undervisningstime. Vores lærer sagde, I skal være samfundets vagthunde. I dag virker denne første læresætning i min karriere som kunstner mere rigtig end nogensinde. Nogen siger, at kunst og kultur er ligesom flødeskums på en kage. Det lille ekstra ovenpå. Jeg er uenig. Kunsten og kulturen er det, der gør fløden til flødeskum. Det er gæren, der hæver dejen. Det er varmen, der smelter chokoladeovertrækket. Usynlig for mange, men en del af det hele. En del af os. Kunst skaber noget i os, uanset om den er skrevet, malet, hugget i sten, om det er musik, hvad ved jeg. Uden kunst går vi i stå. Langsomt, men sikkert. Og uden frihed går kunsten i stå. Langsomt, men sikkert. Kunsten og friheden er hinandens forudsætning. Du kan lige så lidt tage friheden ud af kunsten, som du kan tage kunsten ud af friheden. De hører sammen. Folk spørger, hvordan kan kunstnerne må omgå regeringens kommende lov? Hvilken kunstværker vil være lovlige, og hvilken vil være forbudte? Er der nogle kunstnere, som kommer i fængsel? Det er en fejltagelse at tænke sådan. Og det er farligt at tænke sådan. Fordi tanken i sig selv bringer os væk fra friheden, væk fra demokratiet. I et demokrati er det ikke magthavernes opgave at udfordre kunstnere. Det er kunstnernes opgave at udfordre magthaverne. Regeringens lovforslag er en fejltagelse af den slags, man kan skrive bøger om. Indtil videre har jeg dog bare lavet en video på 5 minutter, som kommer på skærmen om et øjeblik. Tak for ordet. Lars Løkke Rasmussen har gjort det klart, at det er misinformation, som gør det nødvendigt at gribe ind. Så når vi stiller op med politi omkring en enkelt demonstrant, der står og brænder en koran af, så bliver det oversat til, at Danmark står bag det her. Og det dur simpelthen ikke. Jeg forstår godt frustrationen. Det er ikke i orden, når andre lyver om os. Vi har Islamisk Stat, og vi har Al-Qaida og alle mulige, der kører det her igennem en misinformationsmaskine. Den form for misinformation så vi også under Mohammed-krisen i år 2006. Et foto blev vist frem som bevis på danskernes forhånelse af muslimer. Men fotoet havde intet med hverken Danmark eller Mohammed at gøre. Det var fra en byfest et sted i Frankrig. Den løgn blev ovenikøbet formidlet af mænd med bopæl i Danmark. De mænd blev aldrig dømt.
Til gengæld kan snart enhver blive dømt, som protesterer mod kvindeundertrykkelse. I hvert fald, hvis vedkommende tillader sig at gøre vold på genstande, som symboliserer den magt, som de fleste kvindeundertrykkende samfund bygger på. De såkaldt hellige bøger, skrevet af mænd for mænd. En performance, som den jeg lavede foran Irans ambassade den 5. august, vil være kriminel. Min performance var en protest, og hvorfor den var nødvendig, det kan Lars Løkke Rasmussen også forklare. Iran fremstår, om end konkurrencen er hård, som et af verdens mest afskyelige og formørkede regimer, hvor tyranni og brutal vold er dagens ret. Når et undertrykt folk sætter livet på spil og rækker hånden frem efter friheden, så skal vi gøre, hvad vi kan for at gribe den, gøre, hvad vi kan for at det lykkes. Sådan sagde Lars Løkke Rasmussen i sin åbningstale til Iran-konferencen på Christiansborg den 17. oktober 2022. Konferencens formål var at sætte fokus på de iranske kvinders frihedskamp. For det første, og der kan vi yde et bidrag hver især, der kan vi holde verdens opmærksomhed intakt. Og det er vigtigt. I en tid med mange kriser og et mediebillede, der flytter sig fra dag til dag til dag, hvor det er svært at fastholde fokus, der kan vi hver især bakke op, vi kan skrive, vi kan demonstrere, vi kan holde konferencer som den her i dag, vi kan være aktive på de sociale medier for at yde vores lille, i virkeligheden jo fattige bidrag til at holde kampen i live og vise både det iranske folk og det formørkede præstestyre, hvor vi står. Det kan vi gøre. Jeg gjorde, hvad Lars Løkke Rasmussen havde opfordret til, da jeg udførte min performance foran den iranske ambassade. Men bagefter vendte regeringens mænd ryggen til mig. Jeg vil opfordre hende og andre kunstnere til at skabe noget, skrive noget, male noget, hugge noget i sten, lave noget musik, hvad ved jeg, i stedet for at ødelægge ting. Mange andre kunne godt forstå, hvorfor min performance måtte være, som den var. Man kan ikke bruge ord i en protest mod undertrykkelse, der netop er skabt af ord. I dette tilfælde Koranens ord. Derfor skulle bogen og ordene flås fra hinanden. Jeg gjorde det, de undertrykte kvinder ikke selv kan gøre, uden at blive henrettet. Det er forkert at vise mere hensyn over for genstande end over for menneskekroppen. Det er forkert at kriminalisere handlinger, blot fordi de kan blive misbrugt til andres misinformation. Det er forkert at begrænse frie borgere i at protestere på vegne af verdens undertrykte. Det er forkert at beskytte bøger skrevet af mænd, så længe de misbruges til undertrykkelse af kvinder. Lad os danskere være det gode eksempel. Lad os minde hinanden om, at evne forpligter. Det gælder både kampen for klimaet, kampen for usensureret kunst og kampen for ligeret og menneskerettigheder. Regeringens lovforslag er en fejltagelse.